Vi vil gerne bevise sinusrelationerne. Det vil vi så gøre ved at sige sinus til den første vinkel, som er store A, over siden lille a, er lige med den sinus til store B over lille b, er lige med sinus til store C over lille c. Vi vil så tegne en skitse for en vilkårlig trekant, som vi giver siderne A, B og C, som alle sammen er store. Og så giver vi den siden lille a, lille b og lille c. Nu vil vi så tegne en højdelinje, som vi tegner fra toppen af B og ned til midten af linjen AC. Hvor så får den delt om til to retvinklede trekanter. Vi kan se, at de deler samme vinkel hernede på 90 grader. Okay, nu vil vi gerne regne trekant 1 og trekant 2 ud ved hjælp af sinusrelationerne. Selvfølgelig skal vi først finde en vinkel, så vi tager sinus til vinkel A. Det er lige med modstående katete, som så er H for højt, divideret med hypotenusen, som er C. Så vil vi gerne omskrive H, så vi siger H er lige med C gange sinus til vinkel A. Det samme gør vi så med trekant 2. Så siger vi sinus til f.eks. vinkel C er lige med modstående katete, som er H, divideret med hypotenusen, som er A. Så omskriver vi så H endnu en gang, så hedder den H er lige med A gange sinus til vinkel C. Ja, da det er, at H den både gælder for trekant 1 og trekant 2, så vil vi stille den ene H's er lig sammen med den anden H er lig, så det er, at vi stiller dem over for hinanden, så vi kan regne det ud. Så vi tager C gange sinus til store A er lig med A gange sinus til store C. Så kan vi gøre sådan her, at vi tager C og dividerer med C, da vi så vil udligne det. Så der kommer det til at stå sinus til store C divideret med lille c. Og herover vil vi så til A over, så der vil stå sinus til store A divideret med lille a. Og så kan vi så sige, at sinus til store A divideret med lille a er lige med sinus til store C divideret med lille c. Og på den måde har vi så regnet ud, at sinusrelationerne sinus til store A divideret med lille a er lige med sinus til store B divideret med lille b er lige med sinus til store C divideret med lille c er korrekte. Da vi kan se, at sinus til store A divideret med lille a ender med at give sinus til store C divideret med lille c.